komme. Det er den her vej. Mmm, det lugter godt. Tak. Lidt husmor er man vel. Så er det nu. Showtime. Det må du altså virkelig undskylde. Min mand har meget travlt for tiden. Jeg er helt sikker på, at han er på vej. Velkommen hjem, skat. Tak, skat. Dejligt at være hjemme. Ja. Undskyld forsinkelsen. Det er i lov. Undskyld. Så. Er det virkelig nødvendigt? Hvorfor ringer du? Jeg har sagt så mange gange, at du skal ikke ringe til mig. Ja. Ja. Skat. Vi er lige ved at få taget familiebilledet. Kommer du ikke ud? Hør nu, jeg er fuldstændig glad. Jeg kan ikke hjælpe dig. Hold nu op med at ringe til mig. Ja. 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 Nej, nej. Hej, skat. Kan du lige plads? Hej. Vi har forresten fundet en dato. Det bliver den 28.5. Skat. Skat, hvis du kommer ud nu, så er vi færdige om 10 minutter. Jeg ved jo ikke, hvad jeg skal gøre. Jamen, jeg kan jo ikke gøre noget, for helvede! Vi ved jo begge to, at den her samtale er fuldstændig meningsløs! Skat, luk mig ind. Hvem taler du med? Amnesty, for helvede! Amnesty! Ej, skat, har du set den her skede? Eller den der kjole? Ej, det bliver så godt. Glæder mig. Nå. Hvad skal du kære? Er du okay? Er du okay? Er det en joke? Jeg troede bare, jeg betød mere for dig. Jeg går galt. Jeg vil bare så gerne have, at det hele var perfekt. Hvorfor kan vi ikke bare være normale?
Så, alle sammen, ret ryggen, træk maven ind, og husk at smile. Tak for det. Ja. Tak for det. Thank you.